Jamen, godmorgen og velkommen til. Vi, vi begynder så småt her på vores webinar, som i dag omhandler, hvordan du kickstarter din Copilot-rejse og sikrer, at du får noget afkast eller noget return on investment. Det er tredje webinar i en serie, et sprint kan vi måske kalde det, over de sidste 3 uger, hvor vi har været igennem nogle forskellige ting og sager i forbindelse med Copilot, Copilot Studio og også Copilot for Sales. Men hvad er det, vi skal kigge på i dag? Jamen, vi starter lidt med en agenda, der har lignet lidt de andre, hvis du har fulgt med de sidste par uger. Hvem er jeg og hvem er Delegate? Går vi lige hurtigt igennem. Vi skal have et overblik over Copilot, og så skal vi simpelthen ind til materien på dagens webinar. Så hvordan kommer du egentlig i gang, hvis du sidder derude og overvejer det? Så er det også vigtigt at finde ud af, hvordan skaber vi værdiskabelse? Hvordan sikrer vi os værdi, at forretningen får noget ud af det? Hvad er det for et metoderammeværk, vi bruger for adoption? For det er et kardinalpunkt for værdiskabelsen. Og så har jeg lidt frisk skrevet her, hvordan får vi lov til at digitalisere noget mere. Og det har selvfølgelig sammenhæng med, at jo bedre vi er til at sikre afkast for den investering, vi laver, jo større sandsynlighed er der for, at vi får lov til at lave noget mere. Og så runder vi simpelthen af for i dag, og når det er sket, så skulle der gerne være gået en 5, 27, 28 minutter, så jeg håber, I vil hænge på hele vejen igennem. Hvis I har spørgsmål, så skriv dem ude i chatten. Så prøver jeg at få besvaret dem her i løbet af webinaret. Jeg har Katrine med fra marketing, som er så flink at fortælle mig spørgsmålene. Og hvis ikke jeg når at få dem med her i dag, så vender jeg tilbage. Og ellers så skal vi nok komme ind på det. Det er som sagt en serie på 3 webinarer. Vi har haft 2 spor på den her rejse. Min kollega Bo Fischer har haft et Microsoft 365 spor, som lige er løbet af stablen her for en halv time siden, hvor han har afsluttet med sit 3. webinar. Og jeg har ligeledes haft 3 styks, hvor vi startede i forhold til, hvad der er Microsoft Copilot. Vi dykkede ned i Copilot for Sales, og i dag der kigger vi så på, hvordan du kommer i gang. Og der kigger vi både på vores Dynamics-portfølje og Power Platform, men ligeledes også på Copilot Studio. Så det er simpelthen rammen for i dag. Hvis ikke du har fulgt med, hvis det er første gang, du er med i dag, jamen så lægger de her webinarer ind på vores hjemmeside, som du kan gå ind og se der. Hvem er jeg? Lynhurtigt. Jeg hedder Allan. Jeg har ansvaret for vores Customer Success her i Bixen. Jeg har været her i 6 år og lavet det her i små 10 med et afsæt i Dynamics og Power Platform. Jeg kommer fra en marketing- og management baggrund, det vil sige, at jeg er ikke udvikler, og det betyder også, at den måde, jeg er gået til platform på, det er i forhold til et forretningsvinkel, men også et ikke-teknisk kodevinkel fra den. Så det er altså det, som jeg bibringer her til bordet. Men nok om mig. Hvem er Delegate? Hvis ikke du skulle vide det, så er vi små 210 kollegaer. Vi er spredt på 3 lokationer. Jeg selv står over i Virum i dag, og så har vi nogle gode kollegaer i det jyske, som sidder i Aarhus og i Aalborg. Og vi er sådan rimelig ligeligt fordelt, så vi har cirka 100 i Virum, og vi har cirka 100 fordelt på de 2 kontorer i Jylland. Vi har en masse kunder. Og vi mener, at vi tror på, at de kunder stammer fra, at vi faktisk har rigtig glade medarbejdere. Vi går højt op i vores medarbejderkultur og tilfredsheden. At vi mener, at når vi har nogle glade medarbejdere, så leverer de også et bedre produkt. Og med et bedre produkt, så får vi også nogle glade kunder, og de bliver. Og du ved, så er det en fuld cirkel, der sker der. Men vi er ikke de eneste, der synes, at vi er dygtige til vores arbejde. Vi har været så heldige, at Microsoft også har honoreret det og indstillet os til flere forskellige priser her i low-code-verdenen, som jo er inden for det område, som vi er i dag. Og det er jo Power Platform, og det er de her Copilots, der ligger og kan bygges i blandt andet agents. Men vi har vundet priser, og vi er blevet nomineret. Man kan jo ikke vinde hvert år. Men det er vi rigtig glade for. Lad os komme ind til kernen. Copilot-overblikket. Vi har været her før. Det her, det er skal vi kalde det et simplificeret overblik over vores Copilots. Vi har Copilots, der starter helt nede i vores Azure Stack, og så har vi Copilots, der ligger sig allerøverst, det vil sige helt ude i vores browser, og så er der alt det midt imellem. De her, det er ever evolving, skulle jeg til at sige. Der kommer flere til, de bliver bedre.
de bliver brækket op, de bliver samlet, de bliver renamed, whatever Microsoft kunne finde på at gøre. Men det vi har haft fokus på de sidste 2 webinarer i min del af sporet, jamen det har været de her Power Platforms Copilots, det har været de rollespecifikke Copilots, og det har været vores Copilot Studio. Og på Power Platform, der dykkede vi ned i blandt andet, hvad kan vi på Power Apps, hvad kan vi i Power Automate, og på Copilot Studio, hvad kan vi med den, når vi udvider. Det er jo også den del, der spiller ind i M365, når vi skal til at udvide de funktionaliteter, der ikke allerede er. Så er der de rollespecifikke. Vi dykker ned i sales, det findes jo også for service og for field service osv., men den dækker ligesom den her Dynamics portefølje af produkter, som Microsoft leverer. Der har vi også Copilot for det. Men lad os komme ind til det. Hvordan kommer du så i gang? Det er jo det, du sidder og tænker på og venter på at finde ud af. Og for os, jamen, så handler det om, at vi altid vi møder i hvert fald ikke altid. Vi møder oftest kunder, som har en eller anden situation, og dem har vi jo nu begyndt at kunne tegne nogle streger igennem, måske generalisere en lille smule. Og så tilpasser vi vores tilgang til den situation, som du nu måtte stå i. Inden vi går i gang med situationen, jamen, så deler vi det også lige på midten. Det vil sige, at vi har et Dynamics Power Platform spor, og så har vi et Copilot Agent spor. Og måden vores tilgang differentierer en lille smule i forhold til, hvordan vi griber det an, da situationen er lidt anderledes, men også værktøjerne og dem, der modtager, også er en smule anderledes. Så lad os komme i gang med situationen. Vi løber ind i 3 situationer. Den første, vi kigger lidt. Men giver det mening at komme ind og lave Copilot? Det er den første situation. Det er oppe på Dynamics. Så er der nummer 2. Vi er lidt i gang internt. Vi vil selv, men vi har også brug for lidt rådgivning. Vi har brug for et startskub. Og så er der den tredje og sidste situation i vores Dynamics-række. Jamen, det skal implementeres. Vi har taget en beslutning. Vi kan købe Copilot, men vi har simpelthen brug for rådgivning og hjælp til at få det her ud at leve ude i forretningen. Og hver af de her situationer kræver en lidt forskellig tilgang og en lidt differentieret længde på, hvor lang vores tilgang er, eller vores engagement. Men lad os prøve at starte i en fælles forståelse. For inden vi overhovedet går i gang med vores program, hvis vi skal kalde det, så har vi simpelthen brug for at forstå, hvorfor eller why. Hvorfor gør vi det her? Hvorfor gør I det? Og lige præcis why dykker jeg ned i lidt senere mere specifikt, så det kommer jeg ikke ind på lige nu. Men hvis vi tager første spor, vi kigger lidt, men giver det mening. Det første, vi vælger at gøre, det er som at sige, I skal trænes i, hvad vi kan på standard. Det vil sige, hvad kan Copilot Sales ud af boksen? Derefter, så må vi finder vi ligesom en use case, eller vi laver det, der hedder proof of concept. Det vil sige, vi tager en specifik arbejdsgang eller 2, vi tager nogle brugere, og så går vi i gang med dem på det her proof of concept. Giver det mening? Hjælper det? Opfylder det vores målsætninger? Det vil sige, det er et meget kort og relativt intensivt forløb. Hvis vi kigger på, at vi er lidt i gang internt, og vi vil selv, men har brug for et startskub, jamen så starter vi med at definere, hvad er det for nogle brugere, hvad er det for nogle profiler, personer, der skal bruge det her produkt eller den her Copilot, hvad er det for nogle use cases, vi godt kunne tænke os at få afdækket, eller i hvert fald få folk til at benytte i hvilke situationer, og så træner vi dem i de situationer. Det er spor nummer 2. Spor nummer 3. Det skal implementeres med brug for hjælp. Det er en lidt længere proces. Vi starter med nogle af de samme ting, så vi definerer de her personer, vi definerer de use cases, der skal bruges. Vi går i gang med at træne i standard. Så går I gang, så der er ligesom et mellempunkt her. Så får vi noget feedback, så går vi i gang med det, der hedder forstærkning. Det vil sige, den feedback, vi har fået, de tvivl, der hvor der er brug for lidt ekstra hjælp, det går vi ind og laver en ekstra træning på, og også sikre, at folk forstår, hvordan det kan bruges, men også husker de cases eller måder, de måske ikke lige bruger. Når vi så har gjort det, jamen så starter en ny cyklus, det vil sige, at vi svinger tilbage til vores use cases, vi tager fat i de nye, nogle flere use cases, og så kører vi det samme program igen. Det er måden, vi griber det an på Dynamics-platformen. Det er ikke rocket science, men det er en måde, der virker, og det kommer jeg også ind på, hvorfor det virker. Hvis vi så kigger ned mod vores Copilot Agents, så løber vi ind i 2 situationer her. Vi har enten en kunde, eller det er jo en kunde, der kommer og siger, at vi har simpelthen specielle behov.
Vi har noget specielt, vi har brug for hjælp til, og det er kun agents, der kan hjælpe os. Det kan også være, at I kommer og siger, at vi har allerede købt Microsoft 365, og nu kan vi godt tænke os at få tilføjet de her specielle behov ind i vores agent direkte. Ligesom med vores Dynamics-spor, så starter vi med, hvorfor gør vi det her? Hvad er det forretningsværdi, vi gerne vil skabe? Og derfra så bryder den ud i 2 spor. Det første spor, og det er ikke enten eller, det er afhængigt af, hvad I godt kunne tænke, men I kan også dække lidt i forlængelse. Vi starter med sådan en maker-træning, det vil sige, det er for dem, som skal bygge Copilots. Mange gange så vil I gerne selv kunne bygge nogle af de her Copilots selv, så det giver rigtig god mening, at I får noget grundtræning i, og får en grundforståelse for, hvad man kan og ikke kan, men også hvor begrænsningen ligger. Så hiver vi en use case frem, eller vi definerer en sammen, og laver et proof of concept på den. Jeg kommer også ind på, hvordan sådan en rejse kan se ud. Hvis man vælger at sige, at vi skal have lavet det her, så nu skal vi ikke lave et proof of concept, men vi skal simpelthen ud over rampen med en MVP eller et fuldt produkt, det vil sige en fuld Copilot, så gør vi lidt de samme ting. Vi laver en maker-træning, får en fælles platform, vi finder en use case, vi udvikler den her use case, så bruger vi en del tid på test og validering. Vi får den deployet, og så laver vi noget brugertræning. Grunden til at sige, at test og validering er vigtigt, det vil sige, det er, at vi har med en agent at gøre, hvor folk kan spørge på 1 milliard forskellige måder, og hvis vi skal prøve at lave en catch-all metodik, jamen så skal vi sørge for, at vi får fanget alle de afarter af spørgsmål, der må komme, og det kræver altså en del iterationer. Det er der også nogle værktøjer, der vi kan få hjælp til, men det kræver rigtig meget viden og forståelse for det domæne, man vælger at lave en agent på. Men det er sådan, det ser ud. Dog skal det siges, at lige præcis for vores agents, jamen der er governance-perspektivet rigtig vigtigt. Hvem har adgang til hvilke kilder, hvor, hvordan skal de have adgang til det? Er der permissions til det? Så governance på Power-platform er bare rigtig, rigtig vigtigt at få styr på. Og den spiller ind i det sådan mere overordnede governance på hele platformen. Det har vi selvfølgelig også nogle services på og kan rådgive omkring, men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Nu tager vi og lige angriber det første punkt, som går igen på tværs af alle situationer, og det er why. Vi har et rammeværk, der hedder Business Value Ladder, hvor vi går ind og prøver at få snittet ud, hvorfor det er, at vi gør det her sammen med jer. Og det vi starter med at gøre, det er, at vi prøver at tegne en tydelig relation mellem det, vi kalder fundamentet og taget. Og hvad er det så? Jamen, vores fundament er de use cases, som vi nu finder frem til. De use cases kan være meget specifikke, de kan være meget, domænespecifikke eller små, store midt imellem. Og så har vi en overordnet strategi. Det kan være en strategi for IT, det kan være en strategi for hele vores virksomhed, men vi har noget strategisk. Oftest er der ikke en klar tråd mellem vores use cases og vores strategi. Der er sådan et kæmpe gap imellem, hvorfor gør vi det her, og hvordan passer den ind i vores overordnede strategi, således vi trækker i samme retning. Og det er lige præcis den del, vi går ind og angriber. Så vi går ind og bruger blandt andet noget, der hedder Success Criteria, men også at vi får defineret de her business challenges. Så hvad er det egentlig, vi gerne vil hjælpe forretningen med? Hvad er det en værdi, vi kan stå med efterfølgende, som sikrer, at den use case, vi har lavet, spiller ind i den strategi, vi overordnet har. Vi bruger som sagt et rammeværk, der hedder Business Value Ladder, og i det, der går vi ind og kigger på 3 niveauer. Nu er vi stadigvæk i midten af huset her, men det bryder vi ligesom ned, så siger vi har et outcome. Hvad er det, vi gerne vil opnå sådan generelt for forretningen? Jamen, vi vil gerne reducere vores waste cost. Det kunne være en af dem. Jamen, hvad er det en forretningsværdi, vi godt kunne tænke os at skabe? Det er noget, der kan omregnes til tid eller penge, eller hvad det måtte være. Normalt så siger man en forretningsværdi, det kan være noget monetært eller ikke monetært. Så det kan jo simpelthen være bundlinjepenge, det kan være toplinjepenge, det kan også være kvalitet, det kan være kundetilfredshed, det kan være mange forskellige ting. Det er det, vi skal finde ud af, og det er også det, som oftest hænger sammen med jeres strategi. Derfor er der et sammenhæng. Men i det her eksempel, der kunne det være, at vi vil gerne reducere vores product defects rate til under 1%. Det er noget, vi kan regne kroner og øre på i hvert fald. Hvad er det så for nogle succeskriterier, der skal til for, at vi kan ramme den her below 1% rate? Jamen, det kunne være for eksempel, at vi skal have en rapport
fra vores plant production, det vil sige vores produktionslinje, som opdaterer hver anden time, så vi kan monitorere og manage den her defect rate. Det kunne være et succeskriterie for en eller flere use cases. Et andet succeskriterie kunne være, at vi gerne vil have notifications sendt til vores maintenance-afdeling, eller det kan være elektrikere, det kan være vores smede, vores andre ting, vi er i produktionsverdenen her. Lige så snart at en maskine har rejected 2 eller flere af de her produkter på en halv time, så skal der sendes en notifikation til, at vi går ned og tjekker maskinen, om den er okay. Så det er sådan en semi-proaktiv-agtig tilgang til det. Men alt sammen noget, som er konkret, håndgribeligt, og som, når vi begynder at stable oven på hinanden, føder ind i den overordnede strategi, så vi binder det sammen. Hvordan griber vi det så an fra vores side af? Jamen, vi gør det på sådan en helt klassisk konsulentmåde. Vi smider nogle papirer op på en væg, I får nogle blyanter, eller nogle tusser nok nærmere, og nogle post-its, og så går vi i gang med simpelthen at få noteret ned, hvad det er, de forskellige ting kunne være, og udvalge, hvor det er, vi kan gøre størst effekt. Godt. Det var vores why. Nu vender vi lige tilbage til vores oversigt, og det jeg godt kunne tænke mig at slå ned på nu, det er den her, hvordan en rejse kan se ud i forhold til en Copilot Agent, hvor I har nogle specielle behov, hvor I skal træne sig til at lave et proof of concept. Hvordan kunne det så konkret se ud? Jamen for os, der kunne det se sådan her ud. Første del, jamen maker-træning. I får træning i Copilot Studio, hvor vi har en vekselvirkning mellem noget teori og noget praktik, så vi fortæller jer noget, og så får I lov til at prøve det i platform. Fordi det vi har erfaret er, at det er først, når I får det ind i hænderne, eller får hænderne i materien, at I rent faktisk lærer og husker, hvad det er, at den kan, men også at I selv kan gå hjem og lave noget af det her efterfølgende. Det er selvfølgelig på baggrund af nogen, som ved, hvad det er, de laver, som underviser eller afholder den her studietræning. Det kunne fx være jer selv og nogle andre kollegaer. Når det er så afholdt, jamen så går vi i gang med den her use case eller proof of concept. Vi udvælger en specifik use case, som vi godt kunne tænke os at få implementeret i forretningen. Vi går i gang med at designe den sammen. Vi går i gang med at designe den samtale, eller conversation kalder vi det også, når vi snakker bots eller agenter. Og så går vi i gang med udvikling. Og udviklingen kan så, afhængig af hvad man ønsker, tage en dag, det kan tage flere dage i forhold til at få udviklet den her proof of concept. Så tidslinjen for sådan en her ser noget eller det her ud. Vi har en dag 1 nede til venstre, hvor at vi starter med introduktion, så kører vi noget hands-on, vi har noget design, hands-on, AI Analytics, selvfølgelig også noget Security og Governance. Det runder ligesom dag 1 af. Dag 2, der har vi vores use case design. Vi går i gang med at designe samtalen. Vi går i gang med at udvikle den. Så stopper vi på et tidspunkt, evaluerer, hvor er vi, hvor er vi på vej hen, hvad mangler vi, og så går vi i gang med at kigge på, hvad kunne et muligt næste skridt være. Så det er sådan helt lavpraktisk, hvordan vi griber det an, for at I kommer i gang på jeres rejse bedst muligt. Vi vender tilbage til vores oversigt her. Og jeg kunne godt tænke mig at slå ned på den, som vi kalder den lange del af rejsen. Og det er ikke med afsæt i, at vi skal gennemgå hver enkelt kasse her. Jeg kunne godt tænke mig at slå ned på det her med træning og det med adoptionsraten. Fordi adoptionsraten er virkelig nøglen for at få en god gevinstrealisering på vores implementering eller på vores projekter. Til det, der benytter vi det rammeværk eller adoptionsrammeværk, der hedder ADKAR. Det er også det, som bliver brugt i Prosi-regi, og ofte så er A'et og D'et noget, som I har ansvaret for. Skabe awareness, skabe desire, det er meget nu omkring gå og tale det op og sikre, okay, skabe en hype omkring det her. Så kommer vi med KAR-delen, vi kommer og klager på, vi giver noget viden, vi enabler til at kunne bygge noget selv, det er ability-delen, og så har vi reinforcement-delen. Og det var en af de sidste punkter i vores, skal vi kalde det lange rejse, vi havde fra Copilot Studio. Det med, at vi skal huske, at træning er ikke en one-off. Vi bliver nødt til at genbesøge det på baggrund af feedback, for folk skal da vide flere gange. Det er ligesom, hvis jeg står og siger noget, så skal jeg også gentage det flere gange, for at det bliver husket. Det er lidt den samme metodik. Og det vi egentlig prøver at gøre, og det der er vores opdrag, det er jo at sikre, at
den Copilot, vi får ud over rampen, om det må være en forsælger, eller det må være noget andet, jamen så skal du blive en medspiller og ikke en modspiller. Så hvordan de ligesom får værdi ud af den i hverdagen, i deres dagligdagssituation, det er jo de cases, vi skal finde og sørge for at vise dem, at det kan den rent faktisk. For ledelsen, så giver det jo så også en mulighed for at kunne se, at man rent faktisk hjembringer den investering, man har gjort i platformen, men ligeledes også, at man måske får bedre rapporteringsmuligheder, at vi får en mere ensformig leverance, og det er jo altså noget, som er godt fra et virksomhedsperspektiv. Desværre ser vi, når vi snakker for eksempel Dynamics implementeringer, at et CRM-system godt bare kan gå hen og blive sådan et rapporteringssystem, som vi bruger en gang om ugen. Og det er jo slet ikke tanken. Tanken er jo, det er jo en levende mekanisme, en levende organisme, vi sådan bruger løbende, således at den faktisk hjælper os og ikke er en modspiller. Nok om det. Lad os hoppe ned til selve værdiskabelsen og hvordan vi egentlig sikrer, at vi kan lave de her kontinuerlige investeringer. Der er ikke igen noget som sådan hokus pokus i det her. Når man snakker omkring return on investment, det er et engelsk term, men basalt set er det egentlig et afkast. Vi kigger efter et positivt afkast. Når man kigger efter på afkast, så er der to dele i sådan en her. Der er noget omkring, hvad er det for en gevinst for forretningen, vi skaber. Så hvad er der for noget værdi? Og det der værdi, det kunne så være monetært eller ikke monetært. Og så skal vi fratrække den investering, vi ligesom vælger at lægge. Det kan så også være i tid, det kan være i penge, det kan være ressourcer, det kan være alt muligt andet, vi lægger ind i det her projekt. De to til sammen giver vores afkast, og det kan være positivt eller negativt. Hvis det er negativt, så får vi nok ikke lov til at lave så meget digitalisering, men hvis det er positivt, så står vi lige pludselig i en helt anden situation. Og jeg havde faktisk det var sådan en virksomhed, som gik ind og lavede den her gevinstrealiserings- og ROI-beregning, og der fandt de ud af, at for hver krone, de havde smidt ind i det her projekt, så fik de 5 gange igen. Det er en af de virkelig gode cases, men han var også virkelig dygtig til at følge tingene dørs, og det kommer vi ind på lige om lidt, hvad det så, der skal til. Men det man skal huske, og det er sådan lidt et økonomisk term det her, men der er noget, der hedder opportunity cost. Og det vil sige, når vi vælger at investere ind i en ting, så fravælger vi også at investere ind i en anden ting. Det vil sige, vi skal jo være overbevist om, at den investering, det projekt, vi har valgt at gå videre med, I laver det ofte måske som business cases, I indstiller til en styregruppe eller en bestyrelse, som så træffer beslutning om det. Jamen, når de har truffet beslutning om at gå med A, jamen, så har de facto også sagt nej til B og C og D og E, fordi vi kan ikke det hele på samme tid. Så der er noget opportunity cost, man lige skal selvfølgelig være opmærksom på, når man siger A og ikke B. Men hvad er det egentlig så, der driver en god return on investment? Jamen, det er ikke noget, sådan et magisk tryllepulver, jeg står her og hiver ud af hatten og drysser med. Hvis man skal sikre en god return on investment, så er det egentlig sådan, det er noget rugbrødsarbejde, som man skal gøre. Du skal have en baseline, og du skal følge op på resultaten. Det lyder super basalt, men vi oplever bare rigtig meget, at det er der ikke. Der er ikke en baseline, og vi har ikke nogen, skal vi kalde det, skarpskårede målsætninger, de her success criteria. Så skal vi være super skarpe på, at vi holder fokus på den eller de use cases, features, om man vil, som vi har sat os ud for at skulle løse. Det vil sige, hvad er vores baseline, hvad vil vi gerne opnå, holde fokus. Når vi så har det, så skal vi sikre, at tingene bliver taget i brug. Det vil sige adoptionsraten. Det nytter ikke noget, at vi har en vildt god baseline og skarp fokus, hvis der er ingen, der bruger det alligevel, og der er ingen, der følger op. Så adoptionsgraden er virkelig, virkelig vigtig for at skabe en god return on investment. Og det er ikke sådan et statisk billede. Vi bliver nødt til løbende, når vi får vores resultater ind, eller når vi følger op, jamen så må vi tilpasse, hvis der er, vi ser, at vi ikke har den forventede traction eller adoptionsgrad, vi ønsker, og så må vi tilpasse den. Så det kan være, at vi skal gå ind og lave noget mere træning, det skal være, at vi laver nogle sessioner omkring, hvad mulighederne er, det kan være helt lavpraktisk med ud at se, at deres hverdag ser faktisk anderledes ud, end det vi oprindeligt havde troet den var.
Det er, hvad der driver en god return on investment. Der er også nogle forudsætninger for, at vi så kommer derhen. Og det er egentlig ret simpelt. Vi skal have en god plan. Det vil sige, lav en plan up front. Lav en nulpunktsmåling. Jamen, hvor er vi i dag lige nu? Hvor lang tid tager det? Hvad er vores customer satisfaction score? Hvad er vores kvalitet? Hvad det nu måtte være. Og lav en evalueringsmåling. Hvad fik vi reelt set ud af det her? Hvis vi kan få det på plads, så står vi rigtig, rigtig godt positioneret til at kunne komme og bevise, og i hvert fald i talesæt, hvad vores afkast har været for det, vi har proppet ind i den, altså vores investering. Så det er det, der skal til. Jeg kommer ikke til et specifikt tal, hvis det var det, jeg sad og havde håbet på, for det kan jeg ikke. Det kommer an på den use case, man tager fat i, det standpunkt, man er på, og hvor man ønsker at bevæge sig hen. Det var ordene for mig i forhold til, hvordan I kommer i gang, og hvordan I sikrer en god return on investment, vi får lov til at blive ved med at investere. Vi har et nyt koncept, eller vi har et koncept, der hedder Copilot Connect, som kommer til at løbe af stablen her i det nye år. Vi kommer til at afholde de her Copilot Connect i 2 spor. Vi kommer til at have et Microsoft 365 spor og et Copilot Studio spor. Det løber af stablen den 8. og 9. januar, henholdsvis i Aarhus og i Virum. Og det, der ligesom er formålet, det er at bringe ligesindede sammen. Det er i sådan en roundtable event-format, så forestil dig, at man sidder rundt om et bord, og her der sidder vi faktisk og deler vores erfaringer. Så det her, det er et møde, eller et erfanetværk, et netværk for jer, som måske overvejer at gå i gang med Copilot, måske lige er begyndt på Copilot, og hvad jeres overvejelser har været, hvad jeres problemstilling har været, hvorfor I har gjort, som I har gjort, hvad har det givet af udfald, skulle jeg til at sige, hvis I er kommet så langt. Men I skal være klar på at dele jeres erfaringer med de andre, fordi det er sådan, vi lærer bedst, det vil at få input fra andre. Vi kommer selvfølgelig også og spiller ind i den her dialog med de erfaringer, vi har fra vores kunder, og den måde, vi griber vores opgaver an. Men det her det er i hvert fald en super god mulighed for jer for at møde nogle ligesindede. Der er begrænsede pladser, så skynd jer at tage et billede med jeres mobil af den her QR-kode og komme på invitationslisten. Og så håber jeg selvfølgelig at se rigtig mange af jer. Men som sagt, så er der begrænsede pladser, men der er stadigvæk nogle tilbage. Så fremt at du ikke har nået at se hele vores webinar-serie her, så kan du finde det på linket herunder. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak for i dag. Tak fordi I tunede ind, og jeg håber, I har fået noget ud af det. Kan I have en fortsat god dag.